Prøv at snakke videre. Mens jeg snakker? Ja. Men glemmer du så ikke at lytte, hvad jeg siger? Nej, prøv igen. Sig noget. Nu ved jeg så ikke, hvad jeg skal sige. Fortsæt med det, du sagde. Jamen, det føles bare som et sted, hvor man hører hjemme, når man får at vide, man ligner en. Prøv lige at gøre det ind igen. Bevæger det så mærkeligt, når jeg snakker? Ja. Men det gør din mund da også. Du er også skæv. Ja, ja. Den her side her. Det er som, det har gjort sådan her.